Brasilianske sportsudøvere finaliserede deres tur til OL 1932 ved at sælge kaffebønner undervejs. Brasilien prøvede engang at sælge en flydende lufthavn på eBay. 92% af alle nysolgte biler i Brasilien kører på alkohol, som er produceret af sukkerrør. Det bedste ved at skøjte i GKF er fællesskab! Entra no movimento, galera, vamos virar, vamos curtindo essa onda, ninguém pode negar.